ekstra tog til, og det kan vi nok kunne se, når vi sådan kører rundt i kurven. Vores diesellokomotiv er blevet monteret med en godsvogn, og på den godsvogn er der kamera, som optager turen. Og nu kan jeg se, nu kører dieselen, og så er vi klar. Således at vi har tre porte, som vi har fjernbetjent fra lokomotivet. Men i og med at vi kører med to tog, så er vi faktisk ude for, at portene de går i efter, at dieselokomotivet er kørt forbi. Så se, nu er det lidt ud, og